Jeg hedder Nina Maria, og jeg er 30 flotte år gammel, og jeg skal spille den mellemste Sanne i Sanne the Musical. Det er sådan en meget nervepirrende proces, synes jeg. At man sådan kommer til et callback, og så venter man. Da det så blev, at ja, så er det bare det hele værd. Jeg ved bare, at jeg kommer til at have arbejdet så godt, jeg overhovedet kan på det til, at Sanne forhåbentlig sidder og føler, den ramte hun. Det er mig.